Velkommen tilbage til det dansksprogede vælgermøde her fra Aflagen ved GU i Nuuk. I vælgere har også haft mulighed for at sende videospørgsmål ind, og det har Knud Pilemand benyttet sig af. Vi lægger den her anden runde ud med hans spørgsmål. Prøv at se med her. Hej kandidater. Jeg har et spørgsmål til jer alle sammen. I september måned 2017, der valgte min mor og hendes mand at flytte til Danmark. De er begge pensionister, så de flyttede til Danmark i håb om at få en bedre tilværelse. Kan I svare mig på, hvorfor de tror, at det er bedre i Danmark? Og hvad vil I gøre for at stoppe det? De tog ned til Danmark, hvor der er 16.000 andre mennesker, grønlændere, som lever. Kan I svare mig på det? Det er selvfølgelig et stort spørgsmål, men der er ingen tvivl om, at rigtig mange af dem, der bliver pensionister heroppe, de vælger at tage til Danmark, hvor der er bedre pension, der er bedre boligforhold, og der som regel også er bedre behandlingstilbud for dem. Vitus, jeg tror, du i Nunatta Gridonai nævnte det selv i jeres indledningssamtale, at det her skal vi have gjort noget ved. Hvad tænker du, det er, vi mangler at gøre? Ja, det er meget specielt, det der område. Michael Ludvigsen, værsgo. Jeg er selv pensionist, og sidste 3 år jeg er her tilbage i Nuuk, fordi det er min hjemby, og jeg elsker Nuuk, det er lige mig. For mig der er lige meget økonomien, bedre økonomi i Danmark. Men selvfølgelig, ham som det spørger, jeg ved, hvor godt man kan få at flytte til Danmark, også økonomisk. Fordi det er så mange områder, der har det rigtig godt med over på ældre mennesker. Man får forskellige tillæg. For eksempel, hvis man bor 500 meter fra en vaskeri, så har man ret til at få vaskemaskine. Det er så mange ting, som det er bedre. Også for jeg skal lige fortælle om, hvor meget vi får, min kone og mig. Min kone og mig, vi får op til 24.000 sammen efter skat. Derudover vi får boligsikring. Vi får også ved siden af, fordi vi har et hus i Danmark, det får vi også mere penge ud af det. Men når folk nu engang vælger at flytte til Danmark, hvad er det så, det er jo en udfordring for os, og der er rigtig mange ældre i vores samfund, der gør det. Hvad er det, vi mangler? Hvad er det, vi skal ind og kigge på, hvis vi vil forandre den tendens? Ja, jeg synes, det er mange måder, vi kan forandre. Også, det er ikke godt for os, især for os forældre. Vi vil ikke være væk fra vores børn og børnebørn. Vi må tænke på vores familie. Og selvom det er så hvad skal man sige, selvom det er økonomisk fordel at flytte til Danmark, men især for os gamle, det vigtigste af vores kultur. Derfor er jeg tilbage til Grønland igen. Men det er ikke så konkret. Altså vi har først og fremmest kigget på leveomkostningerne. Det vil sige, at vi skal have sænket priserne for at gøre det attraktivt for at leve i Grønland. Det er det første budskab, vi har for at stoppe migrationen. Dernæst så skal vi inden for vores skattesystem jo også gøre det mere attraktivt at arbejde, men også for at forbedre, pensionisternes og førtidspensionisternes og de handicappedes indtægtsmuligheder, hvor vi skal kigge på, hvor stor biindtægtsgrænse, den skattefrie biindtægtsgrænse skal forhøjes,
og nogle andre incitamenter til at blive i Grønland. Så der ligger nogle økonomiske aspekter, som Michael jo tydeligt har sagt, men også i vores skattesystem skal vi have kigget på, hvordan vi kan lempe vilkårene for vores ældre, for at give større økonomisk råderum og gøre det mere økonomisk attraktivt for at blive her. Tak for det. Kim Kielsen, Siumut var tidligere i programmet inde på, at der er behov for at lade de ældre arbejde, men mange af dem flytter. Hvad tænker I, der kan være med til at beholde dem her i Grønland? Der er flere muligheder, flere årsager til, hvorfor de kan flytte. Det kan være, som det er blevet nævnt, det er det økonomiske, men det kan også være på grund af forskellige sygdomme og sådan noget, at de måske vil flytte til varmere klima, ligesom vi også ser fra Danmark, at de flytter til Spanien og andre steder ind. Der er flere forskellige ting, der kan spille ind i den der rolle. Men for os fra Siumuts side, så er det vigtigt, at nu i dag er der flere pensionister, som er blevet sundere. Vi er blevet sundere i samfundet, at vi skal prøve at skabe nogle jobs til dem. Og samtidig så har vi også blevet sagt og kommet frem med her i forbindelse med vores valgkamp. Deres pension, den skal vi ikke røre. Det er sådan, at når de er ægtefæller og sådan noget der, så kommer det helt an på, hvad den anden får af indtægt, og så bliver den anden flået og det hele. Det skal vi væk fra. Vi har kigget på, hvor meget kommer det til at egentlig koste det hele. De forskellige tal, det kan vi også se, at det er et x antal millioner. Men vi skal også huske på, nu er pensionisterne her i Grønland, vi er omkring 4.000 pensionister. Hvad er det så for nogle job, vi måske kan skabe til dem? Halvdagsjob, hvis det skal være sådan. Vi har lige haft en stor diskussion her med pædagoger. Hvad så med første og anden klasse med børnene få generationskløften, som man siger, der går for langt mellem barn, forældre og bedsteforældre, få dem ind i klassen. De skal nok være med til at sænke roen i de her klasser rundt omkring, tror jeg, når du er i første og anden klasse. Og så først, når du skal ind og have den større indlæring, så har de lært måske at sidde lidt mere stille på stolen og det hele. Den måde, synes jeg, vi skal ikke give dem fysisk hårdt krævende job, anden end hvis de selv ønsker det selvfølgelig. Men igen, det er sådan nogle ting, vi skal ind og kigge på. Hvor er de forskellige muligheder? Hvordan kan vi skabe et bedre forhold til de gamle? Det er jo dem, vi skal snakke om her. Det er deres fremtid. Så med hensyn til den der flytning mellem Danmark og det hele, der burde man måske lave en direkte større undersøgelse om, hvad er det egentlig årsagen til, at du har flyttet? Har vi spurgt dem? Hvor mange gange har vi spurgt dem? Er det kun 2, vi har spurgt, eller hvordan er det ledes? Jeg synes, vi skal gå ind og kigge på og se, hvad er årsagen til, at de flytter. Samarbejdspartiet, mere arbejde til de ældre, er det vejen frem? Mere arbejde til dem. Altså først og fremmest så mener vi jo, at der skal ikke trækkes i pension afhængig af ægtefællens pension afhængig af arbejde. En anden ting er, at det er jo ikke kun pensionister, der flytter. Det er jo også unge mænd, det er unge mennesker, der er en masse social flytteri, men der er også rigtig mange ressourcestærke, som flytter til Danmark. Og det er jo sådan set et tegn på, at der er noget, der ikke fungerer. Og vi ved jo alle sammen, hvad problemerne er. Vores skoler er ikke sådan så gode, som de skulle være. Vores boliger er ikke så gode, som de skulle være. Listen er bare lang. Og vi mener her, at vi må gå ind og genforhandle rigsfællesskabet. Vi mener, at vi skal lave en ny version af rigsfællesskabet, hvor rigsfællesskabet forpligter sig til at give samme service i de tre, eller have en fri bevægelighed mellem delene af rigsfællesskabet. Så listen over tiltag, der skal til, er ganske, ganske lang. Men det starter alt sammen med at løse vores sociale problemer. Og det er der, hvor vi mener, at der skal vi ind og have rigsfællesskabet til at hjælpe os. Jeg skal lige høre, denne her rigsfællesskab 2.0, er det noget, I har været i dialog med den danske regering om? Altså, hvad tænker I, de tænker, når I står her og kommer med den plan? Altså nej, det har vi ikke, men vi har jo set, at der har været diskussion om en fornyelse af rigsfællesskabet i Danmark, og har også repliceret til det i pressen, og det er vi da glade for, at der kommer nogle nye toner. Og der vil jeg jo sige, at det er jo nok... jeg synes, det har været positivt i den her valgkamp for det første, at partierne ikke har svinet hinanden til, og for det andet også, at de alle sammen har sagt, at vi vil godt arbejde for nogle løsninger, selvom vi er uenige. Og det tror jeg faktisk også gør, at vi får noget mere lydhørhed inden for rigsfællesskabet. Rigsfællesskabet version 2.0 var et forsøg på ligesom at sige, ved I hvad, vi står faktisk ved en skillevej nu.
Vi ved godt, at der har været råbt om dødens skab økonomisk i mange år fra Økonomisk Råd. Vi ved godt, at alle de skiftende partier har et ønske om selvfølgelig at finansiere og gøre det godt for deres befolkning. Men hvordan søren skal vi gøre det? Når man tidligere har tilbudt hjælp til Grønland, så har Grønland af stolthed sagt nej. Og der synes vi bare, at vi meget klart vil markere, at vi godt vil sige ja. Og selvfølgelig skal vi også klare os selv. Selvfølgelig skal vi udvikle flere erhverv. Selvfølgelig skal vi have et bedre sundhedsvæsen osv., fordi det går ikke på alle områder godt, og det er faktisk ikke de mennesker, der arbejder derude, de vil jo bare rigtig, rigtig gerne. Og det er lidt det samme også. Altså vi kunne godt, det som Michael var inde på i forhold til de ældre, for lige at forholde os til det en gang til. Når de ikke kan få de operationer, som de gerne vil have i sundhedsvæsenet, når de ikke kan få den tandpleje, som de har brug for, tilpasning af gebis osv., så flytter man jo til et andet sted, hvor man så ovenikøbet også får med ud af sin pension. Og det er jo bare en erkendelse, vi er nødt til at tage på tværs. Så igen det der med langsigtede løsninger, og lad os nu sætte os sammen omkring forhandlingsbord. Tak til det, Partin Alrak. Vi har allerede hørt her i aften, at der er et håb om mere velfærd for rigtig mange grupper i det her samfund. Her er der en konkret finansieringsmulighed, om den er realistisk, det ved jeg ikke. Men har de ikke fat i noget her? Vil det ikke være rart med noget hjælp til de trods alt relativt markante udfordringer, vi står overfor? Først og fremmest vil jeg gerne lige sige tak for spørgsmålet til Knud Pilemann. Jeg kan godt forstå, at han er frustreret over, at hans forældre flytter til Danmark. Jeg kan godt forstå, at han gerne vil være sammen med sine forældre, og hvis han har børn, kan jeg også godt forstå, at de gerne vil være sammen med bedsteforældrene. Jeg kan forestille mig, at grund til, at bedsteforældrene flytter, det kan muligvis være, at det er fordi, det er mere attraktivt. Og det vi så skal tænke, hvordan kan vi gøre det mere attraktivt at være her i vores land? Der er nogen, som Nunataridonna siger, de vil ikke flytte for, selvom det måske kunne være mere attraktivt, de vil gerne være her, fordi de vil være her. Altså, det er jo egen fri vilje, hvor man gerne vil være, og det kan vi jo ikke bestemme. Det eneste, vi kan gøre, det er at gøre det attraktivt. Og den måde, vi vil gerne gøre det attraktivt på, det er at kigge på befolkningens købekraft. Og der er flere punkter, og som vi alle sammen har snakket om tidligere. Det er jo boliger, det er trafikforhold, infrastruktur. Der er mange ting, vi skal kigge på. Og det hele handler også om prioritering. Hvor er det, vi gerne vil bruge pengene? Og det er det, vi gerne vil arbejde på, at vi skal gøre det attraktivt for befolkningen. Men kan du lige forklare, hvordan den forstærkede købekraft hjælper på, at de ældre så skulle finde det mere attraktivt? Altså, som nogen også sagde, så flytter de til Danmark, fordi de kan få højere pension. Og det er også det, vi gerne vil kigge på. Hvordan er pensionsvilkårene her? Jeg har også selv mine forældre, hvor da min mor stadigvæk arbejdede, når hun fik en lille lønforhøjelse, så gik min fars pension ned. Altså, hvad betyder det så? Altså, så er det jo lige meget. Altså, den lille klæde, hun fik ved, at hun fik en lille lønforhøjelse, gik ud over min far, så den samlede indkomst bare var det samme. Så I vil gerne have de ældre for flere penge? Ja, det vil vi gerne. Men er en finansieringsmulighed så ikke, som Michael foreslår det, Samarbejdspartiet, og sige, der er rigtig mange områder her, hvor vi gerne vil have flere penge, at rigsfællesskabet kunne byde ind? Jeg kan godt forstå, hvad de siger, at de gerne vil forstærke, genforhandle rigsfællesskabet. Men det er ikke det, vi vil. Altså, det er ikke den, der er flere veje, vi kan gå. Og vi er jo 7 partier, vi har alle en vision om, hvordan det skal se ud, og det er ikke den vej, vi vælger. Demokraterne, hvad tænker I? Der er flere forhold i det her, vi skal være opmærksom på. Først og fremmest så synes jeg, det er ærgerligt, at flere ældre beslutter sig for at flytte til Danmark, fordi det er børn og børnebørn, der går glip af noget af de ældres kompetencer. Ligeledes så skal vi have kigget på vores socialområde. Der skal vi have lavet nogle reformer, sådan så dem, der kan arbejde, skal arbejde. Det er de ældre specielt, der betaler regning for, at vi har så mange i det sociale system, der ikke arbejder, selvom de er sunde og raske, fordi vi skal bruge penge på, at de skal have socialhjælp osv. Derfor så er det yderst nødvendigt, at vi får lavet nogle ordentlige og stærke reformer, som er fremtidssikret. På den måde så kan de ældre også få en mere værdigt liv her i Grønland, og måske få et incitament til at blive boende heroppe, netop på grund af, at man føler, man er noget værd. Flere gange, eller på mange af områderne, så kan vi jo også godt sige, at levealderen den er stigende. Der bliver færre til at forsørge de ældre, og de ældre bliver flere og flere i fremtiden. Derfor så er det yderst nødvendigt, at vi tager det her problematik meget, meget alvorligt. Og du konkret foreslår?
Det vi foreslår fra demokraternes side, det er, at vi får lavet nogle sociale reformer, sådan så dem kan arbejde, komme ud på arbejdsmarkedet, sådan så vi kan forsørge og hjælpe dem, der har allermest brug for det. Her blandt der er der også nogle ældre. Det er også derfor, vi var med på, at flere skal spares op til deres egen pension, fordi vi kan se, at der kommer nogle problematikker her i fremtiden. Ligeledes så synes jeg også, at det ikke handler om stolthed, men ansvar. Vi har sagt ja til selvstyret i 2008, som blev til virkelighed i 2009, så det har ikke noget med stolthed at gøre, det har noget med at påtage sig et ansvar som samfund. Da jeg hørte første gang, at Samarbejdspartiet de kom ind på, at man vil have fordoblet bloktilskud fra Danmark, der sagde de, vi har snakket med folketingsmedlemmerne og nogle partier, så er det jo en hvid løgn, man kommer med og giver falske forhåbninger til samfundet. En hurtig kommentar fra Samarbejdspartiet på den. En hvid løgn. Undskyld, det er virkelig ikke for at være respektløs, men jeg tog en lille smule ud. En hvid løgn med hvad? Med hensyn til, at I har sagt, at I havde været i dialog med den danske, med Danmark omkring. Nej, det var Mikkel, der sagde det. Det var ikke os, der sagde det. Vi sagde, at vi havde set videoerne før. Man kan jo se den efterfølgende debatten, og så spole tilbage igen. Men vi sagde, at vi kunne se, der havde været dialog der. Vi lader den hvile der. Inuit Ataqatigiit kommer på banen. Ja, Knud her har bringer en reel udfordring på bane, og det er jo meget, meget vigtigt stadigvæk. Altså, vi har den kendsgerning, at flere af vores ældre beslutter sig for at tage ud af landet. Og det kan vi på sin vis godt forstå. De kan køre længere på kronen i Danmark end her i Grønland. Altså, vi skal tænke på et større Grønland her. Vi skal gøre det mere attraktivt for dem at blive her. Og på den måde, hvordan vi gør det mere attraktivt, det kan vi gøre ved at få forholdene til at ligne mere i Norden, i Danmark. Priserne, altså vi ved, at priserne her i Grønland er meget høje, og det kan vi sagtens godt gøre noget ved. Og hvordan får vi så økonomien til at hænge sammen her? Hvordan kan vi få priserne til at hænge sammen? Bare kig på fødevareområdet. Hvor kan vi få tingene til at være billigere i forhold til i dag? Altså vi får meget, meget import udefra i dag, som gør, at priserne er meget dyrere. Altså hvis vi kan have fokus på, have råd til vækst, jamen så skal vi have fokus på iværksætteri og innovativitet, og vi skal have meget mere fokus på det og gøre vores dagligdag billigere. Og Anna og Ada skal have bedre vilkår. Det siger sig selv, det er vi alle sammen enige om her. Og det er nogle ressourcer, der skal blive her. I Inuit Ataqatigiit, der har vi fokus på specielt enlige. Så jeres konkrete bud på, hvordan vi kan gøre forholdene bedre for de ældre, det er også at få noget udvikling og erhvervsudvikling, og derigennem få en større kage. Ja. Det er heller ikke kun kedelige ting. Enlige, som også er pensioneret, det har stadig, altså det er nogle ressourcer, vi skal have fastholdt. Og de vil jo gerne være på arbejdsmarkedet lidt længere, nogle af dem heldigvis. Og det skal vi jo have fokus på i Inuit Ataqatigiit, det er vi opmærksom på. Fint, vil den være der. Atassut mangler at komme på banen i det her spørgsmål. Hvor anerkender I, at vi har en udfordring med, at flere af vores ældre vælger simpelthen at flytte til Danmark af diverse årsager? Ja, altså vi må anerkende, og det bliver nok ikke de sidste familier, der flytter til Danmark, desværre. På grund af levevilkår og pensionsordning og mange andre ting omkring lægebehandling, det bliver nemmere i forhold til Grønland og handicapspørgsmål. Alt det der, det kan hjælpes med det samme, når man bor i Danmark. Så vi har stor opgave, at hvis vi skal beholde vores hjemmehørende, så skal vi arbejde for, at der skal være mere, hvad siger man på dansk, banevejen med, at man skal gøre det attraktivt. Jeg har selv sejlet fra Manito her til, jeg har haft hoptur. Min danske kundskab, den er måske den vej. Så, men alligevel... Men modspørgsmålet er stadigvæk, hvad er det konkret, vi skal ind og kigge på? Vi skal snakke sammen, og hvis vi har målsætning for selvstyre,
selvstændighed, undskyld. Og jeg er bange for, eller vi er bange for, at flere og flere vil flytte til Danmark. Så vi skal arbejde for politisk målsætninger. Hvordan forbedrer vi med, at hvis vi skal have vores brugere i Grønland, de bliver her i Grønland. Bare for eksempel, hvad angår pensionsopsparing. Man betaler næsten halvdelen. Og så kan vi forstå, at mange, der har arbejdet i længere periode, og så flytter de bare med, at hvad angår pensionsopsparing, det bliver bedre i forhold til Grønland. Så nogle ting, de triller os. Vi skal snakke sammen. Eller? Det gør vi så. Vi springer videre til spørgsmålet her på salen. Min kollega Kenneth er klar med et hernede. Værsgo. Ja, jeg står med Margrethe Jacobsen, der har et spørgsmål. Ja, jeg kommer ikke for at underholde, og jeg kommer ikke for at blive underholdt. Et bedre hjem, skifte et misbrugshjem til et godt hjem, har krævet, at jeg har haft tusindvis af indrømmelser, og jeg har fået hjælp af mange grønlændere og danskere. Da det bliver bedre for flere, tvang flere højstående gamle de andre til at tie, så folk falder i igen. Så jeg bliver nødt til at gå til politi for at sige, at der sker det der ting, hvor folk ellers går forbi værtshus over til lokalet, hvis de kan snakke frit. Og da det ikke hjælp efter politimesteren og politidirektøren, gik jeg over til veteranerne, den gamle borgmester. Jeg tænker, hvad er dit spørgsmål? Det er Giver du ikke lige lyt først? Jo. Jeg gik så til borgmesteren, daværende borgmester. Jeg gik så til daværende landsstyreformand for at sige, hvad der sker uden de års hjælp. For folk vil komme op fra Qaanaaq helt rundt til Scoresbysund, hvor folk kommer fra bygderne, og hvor de fyldte med den samme aften. Så jeg vil spørge, I snakker så meget om alt muligt, men det lyder som om, I ikke gør ingenting. Hvornår begynder I at lytte til forældre, der vil have et bedre hjem, og så fortsætte det livsstil, det er begyndt på til deres forældre? Tak. Jeg tror, vi tager den. Tak for spørgsmålet. Det var meget fint. Vi snakker og snakker. Vi gør ikke så meget. Lad os starte der. Inuit Ataqatigiit, I har siddet med i Naalakkersuisut i den sidste periode. I snakker og gør for lidt. Jamen, det skal handling til. Og der er Inatsisartut og Naalakkersuisut, alt det skal prøve at få inddraget samfundet, om det er erhvervslivet, eller om det er befolkningens sociale vilkår, det skal fremmes. Så men, det vi skal gøre, det er, at med det sociale forhold, vi har, det er at indrømme og ærligt snakke om de ting, de problemstillinger, vi har, for at komme videre i livet. Det er uden den viden, uden en grundlag for, hvad vi skal gøre for fremtiden, så kan vi jo heller ikke lave de beslutninger, som samfundet har behov for. Simut, markerer. Vi har gjort rigtig meget, mens vi har siddet. Martha Lund Olsen, da hun var naalakkersuisoq, har hun været med til at etablere Atloffik. Så vi har gjort rigtig meget. Misbrugsbehandling er blevet gratis, og det var i samarbejde med EA. Der er sket så meget i misbrugsbehandling de seneste 20 år, og flere er kommet i misbrugsbehandling, og vi drikker mindre end i Danmark. Så vi laver noget, og befolkningen laver noget, og det skal vi være stolte af. Men gør vi nok? Vi kan vel aldrig rigtig gøre nok, men vi kan jo også se tallene for seksuelt misbrug, for selvmord og så videre.
De forandrer sig jo ikke rigtigt. Vi har jo ikke fundet ud af, hvad er det, vi skal gøre. Behandlingerne, der gør vi noget. Der er kystbehandlinger i hele landet, så der er alkohologer, der kommer til kysten og laver behandlinger. Vi gør noget. Samfundet er i fremdrift. Ja. Er der slut? Skal jeg springe over til jer? Her. Vi gør for lidt. Jeg må indrømme, jeg forstår ikke helt, men det er noget med... At I snakker for meget og gør for lidt. Ja. Vi skal ikke kun snakke. Vi skal jo handle. Og det skal, man skal ikke vente på, at det bliver valgkamp. Som politikere, vi skal, når vi bliver en kommunalpolitiker eller en landspolitiker, så skal vi hjælpe vælgerne med deres eventuelle ønsker med, at vi skal jo hjælpe til. Det er så nemt, men når det bliver gentaget gang på gang under vælgermøderne, så hører man de samme problemer igen. Så jeg opfordrer alle partierne, som jeg har gjort i mange år, hvad kan vi hjælpe borgerne, og som politikere, hvad ønsker de? Det er den måde, vi skal samarbejde. Demokraterne, er der begynder at være en kløft imellem, at der er en befolkning, som råber på bedre velfærdsløsninger, på mere flink, og så en politisk elite, der måske er et helt andet sted, end der, hvor befolkningen ligesom siger, at vi har brug for jer, eller hvad? At det her er et udtryk for? Jamen, jeg forstår spørgsmålet ud fra, at hun ønsker et bedre socialt sikkerhedsnet, der er mere finmasket. Det vil sige, når man står i en situation, jeg kan forestille mig en familie, der ofte bor i en bolig med flere generationer, og det skaber sociale problemer. Og når en familie kæmper med misbrug, så er det nødvendigt, at de skal kunne hente hjælp, når behovet er der. De skal ikke igennem en proces, hvor kommunen skal analysere og sagsbehandle ud over lang tid. Og det jeg forstår ved det her, det er, at når man står i en akut situation, jamen, så skal det være et sikkerhedsnet, og det skal kunne træde til her og nu. Selvom undersøgelser eller beregninger viser, at vi drikker mindre. Ja, vi drikker på en helt anderledes måde her, og det er det, vi skal forholde os til. Det er problemer, folk kæmper med. Det er voldsomme, og det er misbrug, der igen resulterer i, at børn svigtes. Ældre bliver også svigtet i den her sammenhæng. Så vi skal have en bedre finmasket social sikkerhedsnet, og der skal være medbestemmelse for brugerne og valgmulighed for at kunne vælge den behandlingsform, man nu engang mener, man har behov for. Martin Allerak, er det sådan, så der begynder at måske at være et modsætning, ikke et modsætningsforhold, men for stor afstand mellem en politisk elite og så en befolkning, der rundt omkring på kysten, rundt omkring og andre steder, måske i virkeligheden mest af alt bare savner nogle bedre forhold at leve under? Ja, der er en elite. Om det er en politisk elite, eller om det er en økonomisk elite, vi taler om, kan jo være to ting. Og der er vitterlig en økonomisk elite. Vi taler om, at vi har en samfundsstruktur, hvor hele vores velfærdssystem er baseret på de top 15% af hele samfundet. Og det er der skævvridning er. Jeg kan sagtens forstå Margrethe Jacobsens spørgsmål, og der skal handling til. Og hele baggrunden for Margrethes spørgsmål er baseret på hvordan overledes rusmidler påvirker et samfund. Mads Uffe Petersen, som er professor i rusmidler, og som er direktør i Rusmiddelinstituttet i Aarhus, har lavet en bog,
en analyse, som siger, at hvis det er sådan, der er en stor skævvridning i et samfund, så begynder man at have de problemer, som Margrethe også påpeger. Det er, uanset om det er inden for euforiserende stoffer, eller om det er alkoholproblemer, vi taler om, det er symptomer på, at det er et samfund, der ikke fungerer på bedste vis. Og der skal vi tænke på igen, det der 15% af toppen af poppen her i Grønland. Vi skal ændre det sådan, så det er et... Hvad er det, vi skal gøre bedre? Det er, vi skal ændre det sådan, så det er... Vi har en efterslæb af lavindkomstgruppe på omkring lidt under 80% af indkomst. Vi taler om, det er 250.000 indkomstgruppe, vi taler om. Og det skal vi ændre på, sådan så det er mellemindkomstgruppen, som vi skal satse på. Og det gør vi ved at ændre på den købekraft, der er her i Grønland, ved at ændre på den købestruktur, vi har, og den sammenhandel, vi har i Grønland, og ved at ændre på trafikstrukturen, så vi gør det billigere, uden at ændre på den der indkomst, vi taler om, det penge, vi får i vores lomme, kan vi ændre på den velfærd, ved at ændre på den politik, vi fører. Meget fint. Samarbejdspartiet. Ja, nu vil jeg lige sige, at nu forstod jeg, hvad det var, at Randi hun sagde. Jeg troede, hun henviste til det, som jeg har sagt tidligere. Jeg kan sige, at Berlinger 29. november 2017, der står Martin Lidegaard og Martin Espersen. Søren Espersen siger, at de gerne vil hjælpe, og 4. november 2015 var Grønlandsudvalget heroppe, og vil også gerne hjælpe de grønlandske børn. Så det er sådan set korrekt nok. I forhold til at skabe bedre rammer for misbrug, så er det jo i virkeligheden igen den tidlige indsats, som vi skal tilbage til. Jo tidligere vi får opsporet sårbare mennesker, jo bedre. Og så kunne vi altså også godt trænge, tror jeg, til, at vi fik forbedret vores psykiatriske område noget mere. Vi har svært ved at rekruttere psykiater, men vi har nogle meget, meget dygtige psykiatriske sygeplejersker heroppe, og vi kunne godt tænke os, at vi fik nogle flere af dem til at hjælpe med at løfte det her område. Vitus Virketok, I er jo også kommet ind i valgkampen med, eller parti Nunata Ridonai, med at prøve med en social profil. Og hvad er det, I tænker her, som det er, vi ikke er dygtige nok til? Det er mange ting, vi er dygtige til. Især misbrugsbekæmpelse. Siden 87, som alkoholbehandling er startet her i Grønland, indtil da det resulterer, at alkoholmisbrug er faldende, stadigvæk faldende. Det der område, videnområde, jeg tror, vi er den bedste her i Norden. Og vi skal videre. Vi har stadigvæk problemer med hash. Vi har stadigvæk problemer med at passe vores børn. Og det er meget højt problemer stadigvæk, vi lever med her i Grønland. Og jeg har også tænkt på, at jeg selv arbejder i fængselbehandling i Danmark. Derfor jeg vil gerne lige nævne, at vi får snart en stor fængsel her i Nuuk, landsfængsel. Derfor jeg vil foreslå til landstinget, at vi laver en fængselbehandling inden for selve fængsel. Tak. Så mere behandling også til dem, der... Meget mere behandling, ja, på os alle sammen. Okay. Vi lader den hvile der, og så håber jeg, at det var svar på dit spørgsmål. Og så har vi Kenneth klar med et spørgsmål mere. Værsgo. Ja, jeg sidder her med en meget velforberedt Benny Kokholm, der har et spørgsmål. Ungdomsboliger. Vi skal have ungdomsboliger. Og som forklaring til det udsagn, det er, det her, det er den røde tråd. Og det oplever vi desværre rigtig mange af vores politikere ikke ved, hvad betyder. Men jeg har et stykke papir, så I kan læse det bagefter. I siger uddannelse, I siger uddannelse, I siger uddannelse. Fint. Så er der et ung menneske, der starter på en uddannelse. Der er ikke noget sted at bo. Nå, så bygger vi nogle kollegier, hvor de kan bo. Fint. Så bliver det unge menneske færdig med uddannelsen og har fået tilsagn om et job. Hvor skal det unge menneske bo? Fordi arbejdsgiveren har ingen bolig, og der er ikke nogen offentlig boligmasse. Ungdomsboliger. Okay. Hvor skal han bo? Han kan ikke bo hjemme ved far og mor, for sofaen er i forvejen optaget af en handicappet søster, som heller ikke kan få en anstændig bolig. Ungdomsboliger. Hvem vil sørge for, at vi får nogle boliger til vores uddannede unge mennesker, så de kan få et sted at bo, når de får et arbejde? Et konkret spørgsmål. Siumut, vil I lægge ud? Nej, vi vil ikke lægge ud Nej. for hinanden.
Det vil IA så. Værsgo. Vi vil gerne lægge ud, tak. Jamen, endnu en reel udfordring her i vores samfund. Uddannelse bliver vi ved med at snakke om, og det skal vi have meget mere plads til. Og dertil, der har vi også brug for at få skabt flere boliger til det. Vi skal have fået skabt ungdomsboliger, vi skal have fået skabt kollektiver. Lad os tage det fra det yngre. Lad os tage bygdeelever, lad os tage dem, der har behov for at tage ind til de større byer for at læse. Altså, det har jo typisk brug for kollektiver, og der skal vi have nogle tilpasset, hvor de kan have et trygt hjem under studiet i opstarten til at kunne læse ordentligt under opsyn af nogle faglige personer. Hvad vil I konkret gøre, når I anerkender behovet for flere ungdomsboliger? Hvad er det konkret, I kan gå ind og gøre for at sikre den del? I Inuit Ataqatigiit, der har vi langsigtede planer. Vi i forbindelse med et større Grønland, som er i vores partiprogram, der vil vi gerne have bygget 1000 nye boliger frem til 2030. Og det er et udmærket langsigtet plan. Og dertil, der skal vi have nogle familietilpassede boliger. Vi skal have nogle kollektiver. Og på den måde, så kan vi få skabt det, der virkelig er behov for, ungdomsboliger. Og i takt med forhøjelsen af uddannelsesmassen. Og det er selvstyret, der skal gå ind og bygge de boliger? Jamen, det skal være i samarbejde med kommunerne. Altså, vi skal have fået skabt alle de der midler, som vi sender rundt til kommunerne og her til bygge- og anlæg-finanserne. Det skal vi jo have udnyttet meget bedre og overdraget ansvaret til de lokale, hvor der også er et stort behov for det. Så I anerkender problemet og vil gerne gå ind og kigge på det. Demokraterne? Ja, vi bliver nødt til at prioritere i det her land. Vi siger uddannelse, men vi har ikke nogle steder for de unge til at bo. Og det er et stort problem i de større byer. For eksempel her i Nuuk, i Ilulissat, Asiat, Qaqortoq og Sisimiut har vi enorme problemer med kollegiepladser. Vi bliver nødt til at prioritere ungdomsboliger og så studieboliger. Vi ser mange unge mennesker på 27, 28, 29 og 30 år, der bor hjemme hos mor og far, fordi vi ikke har nogen boliger til dem. Der er et eller andet, der ikke fungerer her. Vi bliver nødt til at prioritere de unge mennesker, når vi siger, at de skal tage en uddannelse. Og hvordan vil I komme ind og prioritere det? Det bliver vi nødt til politisk. Vi har allerede førhen også haft det op, da vi havde Nivi Olsen på posten, og da jeg sad op i Finanser, der havde vi allerede en plan lagt fremme. Den vil vi arbejde videre på, fordi vi ved, hvor stort et problem det her er. Ligeledes så synes jeg ikke, at man hele tiden skal være afhængig af det offentlige. De private vil meget gerne hjælpe til. Der er rigtig mange, der faktisk gerne vil bygge boliger til de unge, studieboliger og ungdomsboliger. Ligeledes så ved jeg også, at erhvervslivet gerne vil være med til at løfte opgaven på det her område, fordi de gerne vil have nogle elever og nogle praktikanter, der gerne vil arbejde og tage en uddannelse. Så det handler ikke kun om at kigge på det offentlige, og så at det offentlige altid skal løfte opgaven. Vi bliver nødt til at samarbejde om det her problem, og jeg ved, at brancherne også brænder for at gøre en forskel her. Så det handler om at tænke ud af boksen på det her område. Kim Kielsen, Siumut, vi har jo siddet i naalakkersuisut i mange år. Anerkender I også det her? Hvorfor har I ikke gjort noget ved det? Mikkel, så vil jeg sige dig kort. Hvis du går ud og kigger sydover mod Ringerput, det er en helt ny bydel fra 2002. Siumut havde ved vagten også dengang, det startede op derude. Og du kan kigge, du kan kigge alle mulige andre steder rundt her i den her by, også kigge ud på kysten. Der er sket en stor del, også fra 2002, at der er kommet omkring 2.000, næsten 3.000 nye boliger. Men til gengæld siger vi så også fra Siumuts side, at det er ikke det offentlige, der skal blive ved med at bygge boligerne. Der er jeg enig med demokraterne. Det er ikke det offentlige. Vi har en nedslidt boligmasse. Vi har ikke haft råd til at sætte den op på plads. Så nu er det på tide, at vi også tænker lidt anderledes. Hvordan kan vi få de unge til at boligforsyne sig selv? Ved at lave forskellige lovgivninger, og ved at lave det attraktivt, at man skal boligforsyne sig selv. Vi har 3.800 elever, der er i gang med en uddannelse nu. Det skal vi fandme være stolte af. Det er dobbelt så mange, som der var for 10 år siden. De går den rigtige vej, i stedet for hele tiden at sige, det går skide dårligt her i Grønland. Det går den rigtige vej, og det går fremad, og sådan skal det blive ved med at være. Jeg synes, det er den vej, vi skal kigge på, i stedet for at sige negative ting. Bare sidste år havde vi en stigning på BNP på 2,2 milliarder. Der må der falde noget afkast af, sådan så vi kan få bygget nogle forskellige ting. Men du anerkender, at der mangler ungdomsboliger? Det er vi fuldstændig enige i, men stadig skal du også måske lave nogle studieboliger, og måske nogle ældreboliger i samme størrelse, sådan så du både har den
måske omkring de 60-65 kvadratmeter. Det er et gæt i den størrelse. Det er tilpas til en ung par måske, og så en egentlig ældre sådan, hvis det skal være hver for sig sådan. Jo, jeg tror, man skal ind og kigge på, hvordan og hvorledes de muligheder de er. Hvor er behovene rundt omkring på kysten? Fordi jeg er enig i, der skal ske noget her. Og igen, hver evig eneste gang, vi slås om det, hver eneste gang, og skal vende den her 5 kroner den ene vej og den anden vej og det hele. Og hvem skal stå med flade? Og det er det parti, så vil vi ikke støtte det. Det er slut. Det er de unge, vi skal tænke på. Fremad, får jeg nok. Fint. Samarbejdspartiet. Ja, der vil jeg så lige starte med at sige til Kim Kielsen, at Gringer butter østpå, ikke sydpå. Faktisk så har Kim Kielsen ret i en del af det. Man kan faktisk løse en del af problemet med bred forlig. Nu skal vi fortælle, hvordan det hænger sammen. For jeg kan ikke huske, hvor mange, nogle år siden, der var der faktisk et forslag om et OPP-projekt forskellige steder, mest her i Nuuk, hvor man vil bygge flexboliger. Flexboliger er boliger, som kan bruges som ungdomsboliger, de kan bygges handicapvenlige, de kan konverteres til ældreboliger osv. osv. Men det hele gik i stykker alligevel, fordi at det politiske system i Grønland ikke var stabilt nok. Når vi bliver ved med at flip-floppe på sådan ting som fiskeriloven og på råstofloven og det ene og det andet og det tredje, så vil investeringer udefra være meget, meget påpasselige med at investere i Grønland, fordi de vil jo meget gerne have en langsigtet investering. En dansk pensionskasse for eksempel, de har jo forpligtet sig langt ud i fremtiden, og de er meget interesserede i at have ting for eksempel som byggerier, som har en lang tidshorisont, måske ikke med et kæmpestort afkast, men sikkert og langt afkast. Det vil de meget gerne, hvis vi har en stabil økonomi. Eller i hvert fald stabilt politisk system. En anden ting, vi så lige skal huske, det er, at... Men det er jo en lang investering. Hvad tænker du konkret, der skal ind og gøres, hvis vi skal have fat i nogle boliger til de unge mennesker? Altså, man skal starte med at bygge der, hvor der er behov for boliger, og ikke der, hvor der er behov for arbejdspladser. Og det, vi har set rigtig mange gange, det er, at der kommer den her store diskussion mellem kysten og Nuuk. Fordi så bliver det en diskussion om tingene skal ud på kysten, eller de skal blive i Nuuk. Det er altså i Nuuk, boligbehovet er størst. Så det er der, man skal koncentrere indsatsen. Nuuk bliver faktisk hele tiden underprioriteret med hensyn til boliger, simpelthen fordi, at der er den her effekt mellem Nuuk og kysten. Det synes vi simpelthen er forkert. Vi skal bygge der, hvor behovet er, og det er altså ret mange gange i Nuuk. Så vi bygger, men vi bygger forkert. Korrekt. Vitus Kujakitok. Hvad tænker du? Problemet er ikke, om der bliver bygget boliger nok. Det er der. Problemet er den måde, vi omfordeler boligerne på, der er det største problem i øjeblikket. I vores valgprogram, der har vi blandt andet kigget på, hvordan det offentlige boligmasse, den bliver fordelt. Der er 3 boligselskaber, hvoraf de 2 er selvstyreejede virksomheder, der konkurrerer med en kommunal boligselskab. Det kan ikke være rigtigt, at nye boliger det udsættes eller sættes ud i det private marked, hvor man lejer det ud til den højst bydende. Det er det første problem. Det gør det vanskeligt for alle mennesker, der vil leje sig ind på almene boliger. Det næste problem i forhold til anlægsbevillingerne, det er, at man er mere villig til at satse på lufthavnsbyggerier, frem for at lade anlægsbevillingerne gå til de formål, det skal bruges til, nemlig at bygge boliger. Vi har kigget på skattesystemet, hvordan vi vil gøre det billigere at etablere sociale boliger, hvor vi vil afsætte en del af anlægsbevillingerne til at straks afskrive boligerne, så man på den måde fjerner kravet om kapitalafkast ved nybyggerier. Det skal gå til ældre, det skal gå til de handicappede, det skal gå til de lavtlønnede, og nogle af dem måske til de unge. Så der er flere ting, vi skal kigge på. Så er problemet omkring hjemløshed jo også en af de mere alvorlige problemer, som vi har i samfundet, hvor der er op mod næsten 900 mennesker uden bolig. Altså, vi er nødt til at tage hånd om, hvor de mennesker skal bo, udover at vi skal bygge boliger til de unge. Så der ligger en stor opgave inden for boligområdet. Spørgsmålet er ikke, om pengene er der. Det er spørgsmålet om, hvordan vi prioriterer pengene inden for boligmassen, der er problemet. Tak. Har Vitus Kujakitok en pointe her, partiet Alrak?
Vi skal til at slutte lige nu, så det bliver nogle korte bemærkninger her til sidst. Så snakker jeg lige hurtigt. Nej. Tak for spørgsmålet. Jeg kan fuldstændig godt forstå din frustration. Jeg har selv stået der. Jeg tror også, de fleste af os har stået der, hvor vi er nødt til at bo hos vores forældre. Altså, det er ikke en holdbar løsning. Og det er alt i livet handler om prioritering. Siumut prioriterer gigastore lufthavne. I 2014 til valgkampen snakker man om millioner. I dag snakker vi om milliarder. Man har allerede samlet en masse penge sammen. Og man vælger at bruge det på prestigeprojekter, i stedet for at kigge på de forhold, vi har i dag. Jeg ved godt, I snakker om, at I gerne vil have flere turister og alt muligt, men jeg synes slet ikke, det er den rette vej, fordi jeg tænker, organisk vækst er meget bedre. Vi har mulighed, og der er allerede tegninger i dag, der gør, at vi kan bygge de her lufthavn til 1199, og som gør, at vi kan tiltrække flere flytyper i dag. Men der skal vel også investeres, hvis man vil skabe noget. Jamen selvfølgelig, organisk vækst er meget bedre end for gælde hele landet. Fint. Er der slut? Hurtig kommentar til Kim Kielsen bagefter. Bedre samarbejde med kommunerne og planlægning, det er det vigtigste. Vi er blevet fra kommunernes side, inden 1. marts, så skal vi sende vores anlægsønsker. Det ændrer man ikke. Men vi har gang på gang desværre oplevet, når koalitionspartnerne skifter, så fjerner man her og her, så er det fordel for eksempel til nu. Det har vi oplevet også hvor jeg kommer fra. Der er nogle år siden, vi har planlagt, at vi skal fjerne mange boliger, og så skifter man koalitionspartnerne, og så skal man fjerne blok B, så bruger man... Men spørgsmålet gik på ungdomsboliger. Men vi vil gerne bruge mere også ungdomsboliger og studieboliger, også i vores by. Men når koalitionspartnerne, så fjerner man igen. Det er et problem. Så vi skal jo samarbejde og lytte til kommunernes ønsker og prioritering i kysten. Ikke kun de enkelte byer. Tak. En hurtig kommentar fra dig, Kim Kielsen, til Partin Alarak. Det er det sidste, vi når i dag. Det er med prestigeprojekter og det hele. Der er ikke noget, der er prestigeprojekt. En besparelse på 1,3 milliarder, det vil jeg også sige, det gælder for hele samfundet, at det er en god, positiv ting at gøre sådan. Men igen, der kan vi jo se her, hvordan og hvorledes man gerne vil prioritere. Her, vi går ind og siger, at vi vil gerne have flere penge ind i landet, og det er via turisme, forædlingsprojekter ud af fiskene, ud af landet. Du har fået muligheden for at svare. Yes. Tak for det, og desværre når vi ikke mere i eftermiddag. Tak fordi I kom, og tak til jer derhjemme og til folk her i salen, fordi I kiggede med. Vi er tilbage allerede i morgen kl. 19.30, hvor de 2 største partiers formand er til debat. Det er med min kollega Stina Skifte. Se med der, og tak for i aften.